min YouTube-kanal, og velkommen til den her video. I dag skal jeg en hel masse ting, og I skal med. Jeg skal til afsted nu, og jeg tager jer med hele dagen, så det bliver sindssygt godt. Nu får jeg nogle sko på, en jakke på, og så render jeg efter bussen. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through. Så er jeg kommet ud igen. Det var sådan et presseevent for Sephora's sommerkollektioner. Så vi skulle se alt det her makeup og hudpleje og alt muligt andet. Og det var bare sådan her mega lækkert. Nu er jeg bare hen til Original Coffee. De har åbnet en ny café på Frederiksberg. Så det var sådan noget her 5 minutter væk fra eventet. Og så skal jeg mødes med Mike. Og vi har bare ikke set i sådan noget 1000 år, så det bliver mega lækkert. Se nu her, hvem der valgte at komme. Nu skal vi bare have noget god kaffe. Jeg har allerede bestilt en her. Mm. Nu har jeg lige bestilt en te. Var det godt event? Ja, det var det. Der var mange spændende ting, men jeg er lidt træt i mit hoved nu. Så kom jeg altså hjem igen. Det var sindssygt sorry, jeg har lige taget et bolcher i munden, fordi jeg elsker bolcher. Jeg mødtes med Mike, skulle lige skyde en kampagne af den her skjorte. Det er sygt, jeg ser den her. Men det jeg ville nu var at vise jer sådan her lidt fra den hoodie bag, vi fik fra Sephora, som er Gynomic. Som sagt, jeg ved ikke, jeg fortalte ikke så meget, jeg fortæller lige lidt mere nu. Sephora-eventet var deres præsentation af SS20 Beauty. Der var en helt masse sådan mega, mega, mega fede nyheder. Jeg ved ikke så meget om beauty, men jeg synes, det er mega interessant. Jeg vil rigtig gerne bevæge mig mere over i den kategori også. Lad os tjekke, hvad der er her i. Der er i hvert fald en palette fra Too Faced. Og jeg elsker Too Faced. De har nogle sindssygt sådan her pigmenterede produkter, og indpakningen er altid mega pæn. Der er så mange pæne farver. Wow. Happy Place fra Patchology. Maybe. Det er sådan nogle her øjenpatches, og de her øjenmasker tænker jeg skal have med på flyet, når jeg skal til Miami. Jeg får altid mega uren hud, når jeg flyver, fordi min hud bliver så dehydreret. Så sådan nogle sheet masks og eye masks og sådan noget, det er ret vigtigt, at jeg har det med, så jeg ligner altid en kæmpe idiot på flyet. Men okay, altså, vil man hellere ligne en idiot på flyet, eller komme frem på feriedestinationen med uren hud? Jeg vælger flyet. Så er der noget Hourglass. De havde nogle ret fede nyheder, så jeg er spændt på, hvad der er her i. Det er til læbe. Oh my god, den her farve. Den er sådan her nude. Ej, cute. Okay, tjek lige seriøst. Min hånd er så bleg i forhold til min ansigt. Jeg tog lidt selvbruner på i går. Matti kommer her lige om lidt, og så skal vi filme vores dilemma-video. Og helt seriøst, det bliver så godt. Vi har fået så mange gode dilemmaer. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget. Next one, det er også fra Hourglass. Det er deres nye concealer. De har lavet sådan en concealer her, som er sindssygt god og pæn og dækkende og flawless på huden. De har en foundation, som er rigtig, rigtig populær. Jeg mener måske, den hedder det samme. Airbrush måske. Men det her er i hvert fald en concealer, som er lavet ligesom foundation. Altså sådan går hånd i hånd med den. Den glæder mig rigtig meget til at prøve. Jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet noget fra Hourglass. Det er løgn. Jeg har prøvet en pudder, og den var god, men jeg har ikke prøvet noget sådan flydende foundation concealer-ish. Så jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at prøve den her. Der er noget fra Ren, og jeg har faktisk haft en lille smule fra Ren, men jeg har hørt så meget godt om det. Og det her, det er en daily AHA tonic. Spændende. Ej, hvor er der så mange gode ting. That's cool. Wow. Wow. Jeg kan godt fornemme på det her, at jeg skal begynde at øve mig i at lægge undskyldninger, fordi jeg har ingen undskyldninger mere. Hej, Marcus. Hallo. Filmer. Ja. Står du bare lige og ser noget guttene, eller hvordan? Ja. Så lige med skat. Ja. Hej, hej. I gang med at lave noget food, og vi skal have... Ja, vi skulle have haft falafelbøger, men det er lidt svært, når der er udsolgt af falafel. Så i stedet for har jeg købt sådan noget her. Det er en veggie... Lad være. Veganske snitsler. Det tænker jeg bliver frøde med. Og så bare med masser af kælder og sådan noget burgerdressing. Så kan det blive frøde, og så skal vi have sådan nogle her fritsen. Skal vi bare sætte dem sammen? Du kan bare proppe dem i. Ja. Undskyld for hovedet. Jeg glæder mig så at smage din berømte... Ja, det er rigtig berømte. Rice. Det her glæder jeg. Hvad for noget? Er det ikke organe?
Jo, men det hedder det ikke, det hedder provinskrædder ud af. Tror du det? Ja. Skal vi satse på det? Ja, vi satser helt butikken. Vi satser helt butikken, jo. Altså, jeg er faktisk ret spændt på den der. Er du så? Ja. En sojabøffen. En vegansk schnitzel. Ja. På soja. Det er spændende, ja. Meget. Bon appetit. Ja. Det ligner så meget en, der skal ud og flyve lige nu. Lidt med glo. Det skal det bare slet ikke. Sådan der på mig. Man er glo på ham, jeg har lyst til med det. Der står ikke noget F. Det er på den anden side. Nå. Vi sidder bare sådan her og redigerer derudad. Jeg tror snart, jeg skal ud og have en ansigtsmaske på. Skal du have en på? Det kommer an på, om jeg kan tåle den. De kan jeg da ikke fortælle, om du kan. Hvis der ikke er den lige. Det er der ikke. Det er der ikke. Det finder vi ud af. Vi kan vælge nogle forskellige. Jeg har mange. Så vil jeg gerne. Sparnate. Jeg er super glad, jeg er her for at få fri. Er du klar? Ej, okay. Gigantisk. Ja, nu tager jeg lige min 8 lag af. Med det? Er det dig? Det er Lues genanvendelige rondeller. Kan ikke lige komme på sådan her? Hold nu kæft. Sorry, Lue. Prøv at se, hvor mange du bruger. Så skal jeg sådan her. Skulle du søge den om? Nu skal du rense dit ansigt bare lige under vandet, ikke? Jeg skal lige sådan her. I rendende vand. Skal det være lågen? Ja, skal du bare gøre, som du passer dig. Jeg har jo skæg, kan man så godt. Og du må ikke få vand på dit skæg, eller hvordan er det? Jo, eller hvad er det? Nej, i forhold til ansigtsmaske. Ja, ja, du tør ansigt igen. Ja, prøv så vand i hæk. Så vil jeg gerne have, hvis du kan tage den her på, fordi så får du ikke noget i dit hår. Ja, det fungerer meget godt. Kan det ikke det? Så tager du den her maske på. Og bare sådan et godt lag, ikke? Det er en deep cleansing maske. Days and nights won't stop for traffic. Så jeg hader at få fedtede fingre og sådan noget. Så det er godt, du har fået en pensel. Ja, præcis. Du har aldrig set mere nu, du ved. Også på næsen? Ja, alle sidder i hele ansigtet. Men ikke op i porerne, vel? Porerne? De er sgu over. Det er ikke det, jeg mente. Jeg føler, at jeg gør mig klar til karneval. Jeg synes, du skal fortælle, hvad for en ansigtsmaske du har taget. Jeg har valgt at tage den her fra Declore. Det kliver. Det kliver. Det er en deep cleansing mask, en clarifying clay mask. Så der er altså krydderier i, hvis I skulle vide det. Og altså, den ligger jo klart i min top 10, ikke? Så, ja. Her er færdig. Næsten. Så er der altså bare ansigtsmaske. Den er meget god til mig, den her med hårene. Den har aldrig været søde. Pænende tager sig ved. Jeg skal stoppe. Jeg bruger forresten sådan en Paula's Choice hedder den. Skin balancing oil absorbing mask. Jo, du måtte. Jeg må ikke kunne bruge den her, når jeg er tør. Nej, det er faktisk en af mine yndlings, den her, og det er ikke engang løgn. Men den er meget sådan god til nybegynder, og jeg tænker ikke, du skal bruge sådan en, som går ind og krasser lidt i huden. Det gør den her. Kom, Mati, nu skal vi have det af. Ingen reaktion. Hvad så? Vi skal have det her af nu. Ja, det var lige nu, for jeg har fået ondt i mine øjne. Det var rød, der er endnu mig. Æblekinder. Brug nu flere vaskondeller. Sorry, Lou. Ej, hvor er jeg blevet fin. Så er det ikke meget fældet ud? Jo. Har du ikke gjort noget fucked igen? Ja, du kommer godt til det. Hvad fuck er det? Hej alle sammen, velkommen til min hårrutine. Sådan er jeg på hår som Johnny Bravo. Hej, du mangler hermed det ude siden. Ja, fuck det. Okay, han ja. Yes. Jeg troede, du stod i bare kasse. Det er den her farve. Bare kas! Aldrig kan det igen! Jeg bliver med sig en mand. Jeg fik det helt dårligt. Bare kas! Hør det dog. Fuck, det er klart. Sådan en rigtig drengesport, og sådan, så står jeg nede på stranden i bare kas. Ej, jeg kan slet ikke tage det. Du må ikke gå. Hvorfor? Du er ikke færdig. Ja, ikke? Kan der mere af vores hudplejerutine? Vi er faktisk lige startet skubtis. Nej, jeg sidder bare. Skal du bruge serum? Vi bruger det her faste lorter. Ja. Ej, er det sådan en der? Frem med lappen. Hvad gør jeg? Sådan her rundt i hænderne og så op i hovedet. Vent. Og sådan her, ja. Hvad så masserer du det ind? I cirkulære bevægelser. Ikke i øjnene, sgu da. Må jeg have lov at tage det på næsen? Ej, må du være mere københavnsk? Må jeg have lov at tage det på næsen? Dår. Så var det lige øsligt. Vil du gøre det endnu? Nej. Skal jeg ikke begynde at have sådan noget her? Ja. Kom med din hånd. Er det en aftencreme? Det er faktisk en day cream, men den er ret delish. Er det forbudt til Pacific? Mm. Min kind, eller visumtand, gør så ubeskriveligt ondt. Kan jeg tage en præne, så går det over, min ven. Det gør det, altså tage det. Hvor tit køber du sådan der restaurant? Kan jeg tage ikke hente mere nu? Hvad? Det kan jeg ikke hente mere nu. For så lader den for. Klokken er lige nu 2:03, og vi koger stadig. Eller, Mads er lige blevet færdig, så han smutter nu. Og jeg har aldrig nogensinde været mere træt nærmest. Jeg ligner også bare, altså...
leve. Jeg lige ved at dø, tror jeg. Jeg ligner en, der er død. Hvad tid startede vi, synes man redigerer? Klokken 19. Ja, ej, så senere. Du kom her klokken 4, og så har vi filmet, spist, redigeret. Så har vi haft ansigtsmasken på. Det er rigtigt. Ja, du har haft lidt en hudeplejerutine. Ja. Ja, men ved du hvad? Det var det. Jeg er træt. Jeg kan ikke mere. Jeg gider heller ikke glo på det her mere, fordi det er forfærdeligt. Men ja, tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Og så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt, indtil at vi ses igen, hvor jeg ser lidt mere frisk ud. Hej hej!